All the laws in the European Parliament has very, very far-reaching legislative powers. So interpreters play a very important role to facilitate that communication. Man skal vælge tolkeuddannelsen, fordi det er en enormt alsidig hverdag. Man får virkelig lov at se, hvordan Europa fungerer indefra, og ingen dag er den samme. Hvis man har lyst til at arbejde med tolkning, så vil jeg sige, at det her er vejen, man skal gå. Undervisningen her bliver varetaget af akkrediterede praktiserende konferencetolkene. De studerende kommer i kontakt med praksis fra dag 1. Underviserne er, altså vil jeg betegne som en gruppe ildsjæle. Og det vil sige, at det er nogen, som vi ser op til. Helt automatisk er det nogen, som vi bare tænker, wow, jeg kunne godt tænke mig at opnå det, du har opnået. Jeg kunne godt tænke mig at vide det, du ved. Vores undervisning er sådan, at vi har modersmålstalere, som for eksempel kan holde en tale på engelsk. Så kan vi sidde inde i en tolkekabine, og her tolker vi så samtidig. Vi taler altså egentlig i munden på taler, og dem, der så måtte have brug for at høre det danske inde i salen, kan høre os, mens de ser taler live. It's a very specific skill of processing information, of understanding information, of getting that information across. And that is a skill that you can only learn if you follow a specific course in conference interpreting. Du skal kunne gå på kompromis med dig selv. Du skal være perfektionistisk, men du er også nødt til at kunne slippe det, hvis du ikke lige kan finde det ord, du allerhelst vil have. Så jeg tror, det handler egentlig meget om problemløsning, sådan on the fly. Og det synes jeg er enormt sjovt. Man kommer under pres, fordi det at være tolk, det er ikke bare noget med at kunne sprog. Det er også et eller andet med, at man skal have sådan en bred generel viden. Det, som i gamle dage hed almen dannelse. It requires a lifelong intellectual curiosity, because there's no area of knowledge or human activity that will never come up. You have to be able to follow discussions about legal points, about engineering questions, but also about sports. And that makes it very exciting. Min vision er at sidde nede i Bruxelles. Jeg tror bare gerne, jeg vil ned og være en del af det hele og komme i gang og prøve kræfter med de helt store udfordringer. Selv de dage, hvor man går ud fra en kabine og erkender, at det her det var nok ikke det bedste, jeg har leveret, og der var også nogle fejl, så er du alligevel armen overhovedet. For det er så spændende, og jeg har ikke fortrudt så meget som et splitsekund, at jeg har gjort det. Jeg vil gøre det igen, hvis jeg fik chancen.